Der findes flere måder at starte et opslag på, og her der får du slow motion, tre måder, som jeg starter et opslag på. Og på den ene måde, der slår du op, ligesom du er i gang med at strikke, så du bare går direkte i gang. På den anden måde, der ligger du garnet hen over pinden, og så går du i gang. Og på den tredje måde, der starter du med det der, den der klassiske startlykke. Og den klassiske startlykke, den bruger jeg stort set aldrig, da den danner sådan en knude, som jeg synes bliver set, når man strikker. I hvert fald, hvis man strikker i tyk garn. I tyk garn bliver den overhovedet ikke at se. Så du kan tage og bruge den, du holder bedst af, og skriv en kommentar herunder, hvilken af de tre metoder, du bedst kan lide. Tak fordi du så med. Glem ikke at give en tommel op. Tryk på klokken, hvis det er, du har lyst til at få en besked, hver gang jeg lægger en ny video op her på YouTube. Rigtig god strikkelyst. Vi strikkes ved.